Arizona. Hvad siger du? Du er meget langt væk. Ja. Nej. Det tror jeg slet ikke, du skal bekymre dig om. Hvornår er du hjemme igen? Jamen ved du hvad, så laver jeg en middag på lørdag. Ja, ikke? Fint. Nej, det skal du så... Jeg skal nok finde på et eller andet lækker. Det er dejligt. Ja, ved du... Jo. Ved du hvad, nu skal vi være Lars lige kommet. Du får ham, ikke? Vi ses lørdag. Kan du have det godt så længe? Ja. Hej. Det er Klas fra Arizona. Hallo. Er det filmkonsulenten? Ja. Men det var da hyggeligt. Nej, vi er lige blevet færdige med det. Vi sidder og skriver det ud i øjeblikket, faktisk. Jamen, vi regner med, at du kommer på lørdag og søndag. Lover det. Jo, men det har ikke været noget problem endnu. Nej. Godt. 200 sider. 215-16. Men du, Klas, det kan være, at vi korter det lidt. Ja, det gør vi sgu nok. Eller komprimere det lidt. Ja, vi skærer lige... Der kan ske meget. Nok. Men have en god tur. Og så ses vi på... Så ses vi på lørdag. Det er fint, Klas. Jeg skal hilse fra Niels. Godt. Hej. Jeg har tjekket det skæbne. Der er intet tilbage. Intet. Nej, der bliver ikke meget at komme efter der. Ses. Hvad lavede Klas derovre? Han fortalte, at han havde købt sig en vinjar. Endnu en? Han må have nogen med vinjar.